fixes. Yeah, yeah. Okay, yeah, first. So we're going first. We're going slow. Yeah. Nah, give him a pass. That'll highlight them. Yeah. What? Yeah. Oh, yeah, it's already the place. Ja. Kan man ikke andet dreje, når man bremser? Ja, det ved jeg ikke. Sådan der, meget bedre kurve, du fik der. Kan du mærke det? Der cykler. Det kører bare. Må jeg lægge foran dig et øjeblik? Super! Backup! Thank you.
Godt nok. Ting som skal.